Hej, hej. Det er meget spændende lige at stå her. Normalt, der sker der ikke det helt vilde i min tilværelse, kan jeg godt sige. Sidst jeg havde pulsen op, det var fordi vores Kai Boysen af den her brækket armen. Nu er vi selvfølgelig heller ingen børn sammen, min kæreste og jeg. Fordi vi står ofte og kigger på hinanden og tænker, det er der ingen grund til at blande det der. Det kommer der ikke noget godt ud af. Vi skal ikke have sådan en Pepsi Twist-udgave af en unge, altså. Men vi har en Kai Boysen af, som vi selvfølgelig har fået i gave. Fordi der er jo ikke nogen, det er jo kun gave, man får det lort i. Der er ikke nogen, der køber en Kai Boysen af til sig selv, altså. Det er nærmest være creepy bare stå i magasin og sige, jeg skal bare have appen. Skal den pakkes ind? Næh. Hvis bare du vil lave nogle små lufthuller i kassen, så vil det være perfekt. Det jeg prøver at sige, det er, at jeg savner lidt spænding i hverdag. Så derfor har jeg også købt en flistrøje, der er meget statisk elektrisk. Det er bare lidt sjovt at sætte en vask over, efter de har en chance for, at rappe over en alderen. Det er min egen skyld, jeg ikke oplever noget. Det kan jeg lige så godt sige, fordi jeg er så dårlig til at opleve det. Helt åndssvagt. Altså, min kæreste har brugt hele sommeren på at slippe mig med til koncert. Problemet er bare, at jeg danser ikke. Som I slet ikke. I modsætning til, hvad min udstråling ellers fortæller jeg lige nu. Så jeg er ikke en stor danser. Jeg står helt stille, når jeg er til koncert. Sådan en hav af bevægelse, så er jeg bare sådan en bøje, der står lige der i midten. Til gengæld så går min kæreste altid fuldstændig dansamok ved siden af. Hun er altid den mest energisk. Alle de ting på, det må se så sjovt ud på afstand, altså. Det må lige sådan en med Down-syndrom, der bare tager sin hjælper med til Candys koncert, altså. Men jeg ved jo godt, det er mig, den er gal, men jeg ved godt, det er mig, der er den mærkelige, for man kan ikke stå til en koncert, som den eneste ikke danser, uden der kommer sådan en lille stemme i baghovedet, der siger, du kan ikke bare stå sådan her. Du er nødt til at gøre et eller andet, bevæg dig på en eller anden måde. Gør det der med hovedet, du kan. Alle kan gøre det der med hovedet. I samme øjeblik, jeg gør sådan der, så kan jeg bare høre stemmen sige, nej, du ser dum ud. Hold kæft, du ser dum ud. Jeg ved ikke, hvorfor man er så selvbevidst i den situation. Jeg ved ikke, hvad fanden det er, man er bange for, at Springsteen, han bare lukker det hele ned i boksen i Herning. Og siger, jeg skal bare lige have styr på, hvad fuck laver ham dernede? Hvorfor gør han ikke det der med hovedet, alle kan, altså? Det er også at sætte på spidsen, når jeg siger, at der ikke sker noget. Det lykkedes mig at tisse i sengen som voksen. Jeg har ikke engang været fuld, altså. Jeg har bare haft uansvarlig omgang med 2 liter multijuice. Enten det, eller så fordi jeg par dage i forvejen faktisk var blevet forsøgt røvet. Og jeg er egentlig ret stolt over ordet forsøgt, fordi det lykkedes dem ikke at røve noget fra mig. Jeg fik dem ligesom afværget. Til deres forsvar, så skal det siges, at jeg sidder hele natten sammen med en kammerat og spillede zombiespil på PlayStation. Sagt på en anden måde. Jeg var kraftedeme på duberen, da jeg gik hjem, der er det. Jeg har aldrig været så farlig i mit liv, det kan jeg også. Sådan en fyr, der anråber mig forfra, mens hans kammerater sidder sig over bag mig og får fat i min håndled, sådan ved at vride min arm om og få mig presset ned i asfalten. Det er jeg ret stolt af min reaktion, for jeg kunne have gjort ikke noget. Men i stedet for, så panikkede jeg fuldstændig. Og lavede bare sådan helt... Endte faktisk med, at jeg stod med ham i en form for armlås. Vi kan have en ret akavet situation at stå i, skal lige sige, når man står med sin overfaldsmand i en armlås. Bare så sige, jeg ved heller ikke, hvad vi gør nu. Men hvis I gerne vil vide, hvordan man laver det move, så er det 2 hurtige tryk på trekant, og så er det rundt ned. Men det går da. Det kan godt være, at oplevelsen den sad i kroppen et par dage senere, for jeg tisser i sengen. Og helt konkret, så tisser jeg i sengen, fordi jeg drømmer, at jeg tisser. På en fyr, der hedder Jens i badet efter fodbold. Han havde været en kæmpe idiot hele min ungdom. Nu skulle jeg kraftedeme af hævn, det var helt sikkert. Det var med en plan, der backfire, skulle jeg lige sige. Og så fordi jeg i mit hoved bare vågnede med sådan et hundeligt grin. Jeg vågnede lige, ha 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 ha, nej!
Og så tisser jeg stadig. Jeg er midt i at tisse i min egen seng, der hvor jeg tisser. Jeg er fuldstændig i panik. Jeg løber bare ud til toilettet, og så får jeg det sidste i kummen. Fordi jeg har sådan en indre logik om, hvis bare noget er røget derned, så er jeg ikke tisset i sengen. Så er jeg bare tisset ved siden af. Bare husk at stå derude midt nat, bare tænke, fuck, jeg håber underbukserne, de har suget det hele. Det havde de ikke. Der var simpelthen så meget tisse i den seng. Men min kæreste var ikke vågnet. Hvad fanden siger man til hende? Man står bare der og kigger, jeg overvejer alt muligt. Jeg overvejer først, om jeg så kunne trække lagene væk under hende rigtig hurtigt. Og så bare bange for at få hende vel ud af sengen. Det ville være frygteligt scenarie. Det sidste måtte jeg bare tage mig sammen og sige, skat. Jeg tror sgu, du har tisse i sengen. Det var alt for mig. Jeg var en fornøjelse at optræde for jer.